Børnetelefon, det er Stuart. Hej, det er Chris. Ja, dags billig møgsæk. Hvad kan jeg hjælpe dig med? Jeg skal sige dig noget. Det er derfor, jeg har kontaktet dig. Jamen, det er da klart, min pige. Det er noget, som der absolut er en umulighed i dag. Ligegyldigt, hvor meget du så hyler. Det er, at jeg simpelthen ikke kan nå at finde en fugl. Jeg skal gerne sige dig, hvorfor. Hvis du kigger... Jeg kommer lige til at kigge ud igennem vinduet. Sig mig, bliver du ved? Ja. Hvad står ude i min have? Der står sådan en lille negerdreng. Ja, det kan jeg godt se. Det er helt slank. Han skal have pleje og god behandling af mig. Så giver jeg ham noget chokolade. Ja, tillykke med det. Så vil du have en gave også, kan jeg forestille mig. Ja. Når det er cykelbåd. Du tror måske, jeg starter knaller den op og kører helt til Fyn for at løse dine personlige problemer. Hvad snotvalg? Jeg kender typen. 2 sekunder har vi snakket sammen, og straks plaprer du ud med hele din sørgelige livshistorie. Ja. Yes. Jamen, den er fin, du. Jeg kigger ud senere og gennemtæver, der er en luder. Det er gas, luder. Hej. Ja.